Hej, jeg hedder Sara. I dag vil jeg vise dig kundernes favoritter i Timelog. Jeg vil helt konkret gennemgå 6 features. Den første er favoritmarkeringen af opgaver i teamsiden. Nummer 2 er kommentarfeltet i teamsiden. Nummer 3 er hjertemarkering af specifikke sider i Timelog. Nummer 4 er kundekartoteket. 5 er rapporteringsmodulet. Og 6 er ændring af projektstatus. Jeg vil starte med at vise, hvordan du kan favoritmarkere opgaver inde i din teamsid. Du går op i registrer tid. Her vil du se en liste med de opgaver, som du har i Timelog. Hvis du ønsker at forkorte den her liste, så kan du gå ind og favoritmarkere netop de opgaver, som du arbejder allermest på. Når du har klikket på stjernen, så skal du ændre visningen heroppe til Vis kun favoritter. Så vil du se, at din liste den bliver kortere og er mere din egen, fordi den kun viser dig det, du rent faktisk arbejder på. Når man registrerer sin tid, så indtaster man blot timerne her i cellen, og ved at klikke på trekanten heroppe, så kan du tilføje en kommentar. Tab, og kommentaren den er gemt. Man kan favoritmarkere sider i Timelog. Det er en rigtig god idé at gøre, hvis man for eksempel har et projekt, som man tit skal ind og tilføje en ny opgave på, eller man har en specifik kunde, som man skal ind og holde opdateret. Man kan også favoritmarkere timesiden. Når man klikker på hjertet heroppe, så vil netop den her side lande i hjertet herude til venstre i ens personlige favoritter. Det her hjerte er synligt på alle sider i Timelog. Når du opretter en ny kunde i Timelog, så har vi gjort det nemt for dig, fordi vi har en integration til BIQ, så vi kan indhente kundens informationer nemt og hurtigt. Så når du laver en ny kunde, så klikker du på ny kunde her. Du indtaster din kundes navn. Når du har gjort det, så skal du klikke på knappen herover, BIQ-information. Og her får du CVR-nummer, du får adresse osv. Så skal du blot klikke på kopier og gem data. Og så vil du se, at felterne her er automatisk udfyldt. Så har du faktisk oprettet din kunde. En anden ting, som jeg også vil vise, det er rapporteringsmodulet i Timelog. Det finder du heroppe under rapporter. Du har her et udvalg af forskellige rapporter, du kan tilgå. En rapport, som er rigtig god, hvis man ønsker at have et overblik over ens registrerede timer, det er den, der hedder tidsregistreringer. Her vil du faktisk gå ind og vælge den kunde, du ønsker at se tidsregistreringer for. Du kan også vælge at lade alle de her felter stå, som de nu engang gør, og så blot vælge en periode for at få et samlet overblik over total registrerede timer. Man kunne for eksempel vælge denne måned og se vis. Her får man så en liste med de registreringer, man har foretaget. Du ser antallet her. Du ser kommentaren her. Og opgaven. Den sidste ting, som jeg ønsker at vise, det er, hvordan du ændrer projektets status. Lad os gå op og finde et af vores projekter. Det gør vi heroppe i projekter, søg projekter. Vi går ind på det projekt, vi har kaldt for administration. Når man klikker her på projektinformation, så vil man herude til højre se projektets status.
Lige nu er det i gang, hvilket betyder, at man kan registrere tid på det. Men lad os nu se, at vi har afsluttet det her projekt, og vi skal ikke registrere mere tid på det, og derfor vil vi heller ikke se det inde i vores timeseddel. Så går vi ind og vælger, at det er afsluttet. Når det er gjort, så vil vi ikke længere se projektet i vores timeseddel. Det var det, jeg ville gennemgå for jer i dag. Hvis I har nogle spørgsmål, så skal I huske, at I altid hernede i Chat og Guides kan finde rigtig meget hjælp. De er interaktive og vil pege på præcis det, du skal klikke på. Rigtig god fornøjelse.